Det er godt at vide det. Amen, choppa cherro på, ja, ja, ja! Jeg bliver da hele tiden bare... Hvad så det altså? Det er Kopitas og Jakur her, og vi er tilbage med noget mere Roblox, og vi spiller Snowball Fighting Simulator. Og jeg døde som det første. Er vi på hold? Jeg ved det ikke. Jeg ved altid ikke, hvordan man gør. Hvad er det her? Nå, du har misset! Nej, du skal ikke dræbe mig! Men er vi på hold sammen? Det tror jeg. Det er vigtigt. Jo, du er derovre. Jeg kommer! Ja, nej! Jeg er skjoldet! Jeg er død ikke. Jeg rammer! Ej, hvad? Det irriterer mig, at jeg kaster med venstre. Hvorfor kaster jeg med venstre? Jeg ved ikke. Jeg er venstrehåndet. Ja, det er jeg da virkelig ikke. Jeg skal have nogle flere snibbold med. Ej, det var også cool, det her. Det er faktisk virkelig cool. Det var også rimelig griner. Ej, jeg har ikke flere snibbold. Kan man samle mere end en ad gangen? Ja, det kan du godt. Nej, virkelig? Ej, der er sådan en snibboldmaskine. Ej, hvor det... Ej, det er fedt. Ej, hvis du spammer F, så samler jeg nogle snibbold op, så står den bare sådan... Hvor det dumt. Jeg kan virkelig ikke ramme, når det er det venstre hånd. Jeg ved ikke, om det er derfor, jeg ikke kan ramme det. Jeg prøver ligesom at komme på undskyldninger, tror jeg, men... Jeg synes, det er svært. Jeg har ikke ramt nogen endnu. Ja, tror man skal også sådan tilpasse farten og så videre. Oj, jeg tror... Oj, jeg har også... Ja, vent, jeg tror, jeg dræbte en. Gjorde du det? Ja, jeg blev dræbt der. Stod der sådan en drab eller sådan noget? Fik du en? Jamen, jeg tror, der fik... Hey, jeg fik en! Ja. Ja, der står også killed. Jeg killede en handsome lige. Tudor. løb! Jeg har det, bro. Oj. Det var lige ved at gå galt. Jeg synes virkelig, musikken er underholdende i det her. Oj, hvis der man har to snibbold, så kaster man med højre med den ene. Det kan jeg meget bedre lide. Nå, okay. Oj, jeg blev ramt. Oj, jeg dræbte en. Så blev han bare fjernet ham der. Jeg elsker ham, at han har sådan en snibboldmaskine herovre. Har han seriøst en snibboldmaskine? Ja, hvor han er bag og så. What? Det er sindssygt. Hvor er det så en OP? OP, mand. Ej, man kan rulle. Hvordan gør jeg det? Er det R, eller sådan noget? Hey. Men hvad? Oj, det var fandme tæt på, at jeg blev dræbt der. Eller ikke noget. Det er det ikke. Oj, Thomas! Oj, jeg fik en til. Er der en, der tager os bagfra? Nej, Thomas. Thomas? Jeg kan se ham! Nej, så bliver jeg... Fååååh, man jammer rundt om på ryt! Ej, jeg var lige for ham. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan se, hvor mange man har dræbt, og hvordan hvis det står til mellem holdene. Okay. Ved du det? Jeg ved det ikke. Nej. Hvor kan man se? Kan man ikke se? Jeg har i hvert fald fået et par stykker. Jeg tror ikke engang, jeg er død endnu. Hvad? Er du ikke død endnu? Jeg er død så flere gange, tror jeg. What? Jeg blev lige skudt efter, men blev kramt, tror jeg. De der snibbold, der ligger på jorden, kan man bare samle hurtigere. Kan man det? Jeg er skudt på vejen! Shit. Løb! Du kan bare samle dem op, der ligger. Jamen, jeg løber også rundt på vejen lige nu. Der er masser af snibbold. Der er en lige her. Der kom. Okay, han er død. Ej, hvor er det godt, det her. Der er en, der skal stille. Der dræbte vi lige en. Det er jo gratis kills, det her jo. Er du mør, mand. Det er nok den vildeste snibboldskamp nogensinde. Når der er 100 sekunder tilbage, så man kan se, hvor lang tid der er tilbage i alt. Det er vildt nok. Det kan jeg godt lide. Står ham der bare stille? Er han overhovedet med? Jeg har ingen. Nå, okay! Snipet lige i hovedet! Okay, farvel! Jeg føler virkelig, jeg er dårlig til det her. Jeg tror kun, jeg har dræbt en eller sådan noget. To måske. Okay, han er ved snibbold. Men der var ikke, når man samler snibbold på motorvejen, skulle jeg til at sige. Vejen. Hvad? Ja, du kan samle sne, altså du kan bukke dig ned. Kan man det? Ja. Jeg tror, der skulle være sne på jorden, for at det ville kunne lade sig gøre. Ja, det er lidt mærkeligt. Ja, er vi enige? For salvunierne. Jeg vil godt nok lige. Jeg skal væk herfra. Jeg er tæt på at dø. Hvordan er du ikke død endnu overhovedet? Jeg ved det ikke. Jeg kan altså virkelig godt lide vores makker der bare har den der snibboldsmaskine. Ja. Altså han står bare, og så plam. Det er faktisk rimelig godt. Altså, men så igen, de andre er jo lidt dumme for ligesom at gå derhen af, men... Så dør han bare. Han får slet ingen chance. Ej, tissemyre lort. Vent, hvad? Hvad er det, du siger, mand? Der er blevet en til. Vent, hvordan ruller de?
Det ved jeg heller ikke. Det er også under mig over hele tiden. Skal man double space? Nej. Hvordan gør man det der? Er det sådan... Er det med musehjulet? Nej, det er det ikke. Jeg er forvirret lige nu. Hvordan kan man ikke bare... What? Okay, vi vandt. Eller hvad? Vandt vi? Det ved jeg ikke. Hallo, vandt vi? Åh, hvad står der? Okay, okay, jeg står. Blev jeg den dårligste placeret? Jeg dræbte 4 og døde 4 gange. Du dræbte 4 og døde 0 gange. Ja, okay. Jamen, der er altså sådan... Jeg synes altså, jeg... Hvorfor står der... Der står også bare not available ud for mig ved dig, ikke? Altså med billedet? Jo. What the fuck? Nå, så kan man købe ting her for point. Men, vi kan... smart. Har du 320 eller sådan noget? Hvor ser du det her? Nede i bunden, så kan du se, hvor mange du har. Nå, jeg har 300. Hvorfor fik jeg 320? Jeg ved ikke. Nå, jeg har ikke nok til at købe noget. Hvordan går jeg ud igen? Nå, vi skal i hvert fald bruge lidt flere point, det der 100. Der er nogen, der har 4.000 kills! Hvad? 4.800 okay. Kills! Wow. What? Det er mange! Og så er der en, der har flest kills eller døde. Det er altså 1.900 kills eller døde. Ja. Yeah. Og man kan team deathmatch. Eller deathmatch. Så det er alle mod alle, eller teams. Men vi må være på hold, så. Jeg ved ikke, om vi er på hold sammen nødvendigvis. Nej, det tror jeg ikke, vi er nu. Er det hvad? Hvor er du? Du er derovre, tror jeg. Ja, jeg kan godt se dig. Vi er ikke på hold sammen længere. Nej. Men altså, er det dig, der er på vej op ad bjerget? Nej, det er ikke mig. Der er en der... Okay, jeg er mod snibboldsmaskinemanden. Ja, præcis. Han står også bare... Okay, så bliver man da bare myrdet på det groveste. Shit, bare vi er jo fjernet med jord. What the fuck, Blomme? Det er sgu da ikke fair. Og han står bare et virkelig åbent sted i forhold til os. Det er så dumt, at der er nogen af dem, der prøver at løbe. Altså sådan, de holder sådan musen inden for, ligesom skal tage kast, og så løber de bare ind mod maskinen, og så løber de bare. Jeg dræbte lige en. Men jeg er så også død en enkelt gang, så det er ikke så fedt. Men altså, det jeg tager, hvad jeg kan få, og det må så være et kill og en død. Ja. Kan man ramme sin eget hold? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke prøvet på det endnu. Nej, det er heller ikke mig. Endnu. Ej, det er svært at ramme nogle gange. Det er virkelig svært at ramme. Altså så igen, vi fik også kun 4 kills før, ikke? Så det er nok ikke fordi vi har fundet Kualan! Nej, du... Der er ikke, der dræbte mig! Og så skøjter du bare ned ad bjerget. Er du mør, mand? Det er sgu da farligt. En rutsjetur, det der. Det skulle da pisse farligt, mand. Jeg kunne have været død, eller det der været død gang 10. Sådan der. Nej, myre lort! Hvorfor siger jeg det? Det ved jeg ikke. Nej, var det dig, der dræbte mig? Nej, jeg tror ikke. Okay, godt. Du ligner nervøs. Altså, det har jo ikke været godt, hvis jeg gik hen og død til dig. Altså, det er nok det ultimative pinligste, der kan ske for mig. Det gider du ikke. Nej, det gider jeg. Jeg dræbte Mannenhånden, Jørgen! Mannenhånden? Ja, honninghånden. Jeg ved ikke, hvad det betyder, okay. Det ved jeg heller ikke. Jeg tror ikke, der er nogen, der gør. Tyrelort! Amtjørn, der blev du bask! Var det dig, der dræbte? Nej. Nej, det var det ikke. Jeg har stadig ikke fået nogen kills endnu. Hvad? Har du ikke? Nej. Jeg kan ikke ramme lige nu. Skyder du efter mig? Nej. Lort. Okay, der er altså en. Der er en oppe på bjerget, han bliver altså lige nødt til at gå op og... Sådan! Jeg ved ikke, om jeg dræbte ham, det gjorde jeg nok ikke, men... Og det er dig, der står oppe på bjerget, din taber. Ej, du ramte mig. Ja, men du døde jo ikke. Taber. Har du stadig ikke været død nogen gange? Nej, det har jeg ikke. What? Hvordan formår du ikke at dø? Seriøst? Der er en, der bruger skyde efter mig. Han kan bare ikke ramme skyde. Ej, jeg er to op på det bjerg der. Jeg har 2 teammates der. Ja. Jeg synes stadig, det er irriterende, at du ikke har været død endnu overhovedet. Men jeg tror måske, det er bare fordi, jeg griber det helt forkert an. Er det dig, der er dernede? Nej. Prøv at tage dem her og få bjerget af. Hvad er du? What? Ja, nej! Dræbte du mig lige? Nej, jeg fik dig ikke. Nice. Har du stadig ikke nogen kills? Jo, nu har jeg. Jeg fik lige en her. Op på bjerget her. Hej, der er en ny. Nej. Er det jer, der er oppe på bjerget, eller er det vores, der er oppe på bjerget? Eller mine?
det er nu døde en af dine spillere. Rutsch, jeg var nede og fjerde. Ej, det ser så dumt ud. Koba! Ej, jeg hopper igen! Ja! Nej, det mener du ikke, det der. Jeg skulle også bare lade være med at gå derop, jo. Men det var bare så fristende. Ej, jeg er seriøst fan af deres spil. Det er virkelig godt. Det er virkelig fedt, deres spil. Jeg er helt fan af det her. Der er en eller anden tub, der på vej ned ad bjævet. Nå, ja, det er selvfølgelig lige meget, når man ikke kan ramme ham. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har særlig meget held med at dræbe folk. Altså, jeg føler lidt, at du dræber flere end mig. Jeg tror kun, jeg er dræbt to eller sådan noget. Nå, okay. Men alligevel. Så er jeg ikke sådan helt på at gøre på spanden. Sådan der, lige dræbt to mere. Sådan der, en til. Jeg har lige dræbt virkelig mange. Okay, så bliver jeg også bare snippet lige i ansigtet. Ja, men man dræber på one shot, hvis der man rammer i hovedet. Gør man det? Ja. Okay. Det er jeg temmelig overbevist om. Det er godt at vide det. Amen, choppa chero på, ja, ja, ja! Jeg bliver da hele tiden bare... Nu har jeg ikke lyst til at blive mere i dag. Ej. Ej, jeg blev ramt, men jeg døde ikke. Men hvordan kan det være? Det kan være, det var en holdkammerat, der ramte dig. Ja, det kan være. Og jeg dræbte lige en til. Fuck, hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt. Okay. Ja, hvis man rammer en holdkammerat, sker der ikke noget for dem. Ikke at jeg prøvede med vilje, men jeg kom til det. Åh, hvordan klarede jeg det? Hvordan klarede jeg det? Please sig, jeg fik flere kills end dig. Lige meget med døde. Det gjorde du så, ja. Jeg fik 6 kills. Du fik 2 kills og døde 0 gange. Men til gengæld så døde jeg 8 gange. Altså, jeg er fint tilfreds, faktisk. 6 kills, det er nok til mig. Og meget fedt. Jeg fik victory. Jeg fik tabt. Hvor meget fik man i det for det? Jeg fik 200. Du fik sikkert mere for det. Ja, okay. Ja, jeg fik 300. Du er even lift, bro. Så man kan købe en kæmpe stor snibbold, eller hvad? Nå, herovre. Ja, det kan man. Og så hvad er crazy ragdolls. Men er det kun én, man har, eller er det sådan... Nå, de koster Roblox, halløjse. Nå. Jeg tror det var 300 af de der fiser. Nej, selvfølgelig ikke. Så det billigste, man kan få, det er... Det er hvad? Hvor er det helt? Det er en blaster til 900... Nej, det er også Roblox. Jeg har fundet ud af, hvordan man ruller ud af... Du ved, når de ruller sådan noget, det skal man købe herovre, tror jeg. Nå, okay. Så kan man købe det for 1000 her. Ja, okay. Nå, men vi har snart råd til at købe et eller andet, så det er jo fedt nok. Vi er ikke på hold. Er vi ikke? Ej, det er simpelthen... Altså, det er det samme med en? Det er jo lige meget. Altså, der er en af os, der vinder, og der er en, der er os, der taber, og sådan noget. Det er rigtigt. Jeg dræbte lige en. Eller jeg dræbte ikke, men jeg dræbte ham. Okay, headshot! Ej, okay, så er der bare en, der står i vejen. Ja, det er sgu da lige meget, når jeg er allerede død som den første. Hvordan er du seriøst ikke død endnu overhovedet? Altså, det er som om, du slet ikke bevæger dig ud i kampens hede. Jeg fik det en her. Jeg kan ikke se dig. Ej! Du var lige ved at skide mig. Gå af. Altså, det er sådan lidt en intern kamp, det her. Sådan, jeg går ikke super meget efter alle de andre. Du går efter mig, eller hvad? Ja, men lige nu gør jeg ikke, dog. Fordi du er ikke rigtig i nærheden. Er ham der med den der kanon, der stadig? Ja, ham har I. Nå, okay. Nå, jeg kan godt se ham nu. Jeg synes altså, man burde få et eller andet for bare at ramme én gang. Altså, fordi når man skal ramme to gange. Og så er der en eller anden idiot, der løber ind foran mig. Gud. Nej. Var det irriterende? Jeg er også tæt på. Og så alligevel så langt fra. Lever du endnu? Ja. Jamen, det gør jeg ikke. Jeg er død 2 eller 3 gange allerede. Altså, det er jo forfærdeligt irriterende. Der var en, der hele tiden spawnkillede mig. Han stod bare der, hvor jeg spawnede, og så dræbte. Nice. Så du har været død nu? Ja, nu har jeg det. Yes, Du var... Hvad? Hvad laver I helt derovre? Er det dig, der er oppe på toppen af bjerget? Nej. Er det overhovedet mit hold, der er deroppe, eller er det dit hold? Nej. Jeg fik ham der stod ved maskinen. Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, det er mit hold. Vi er ikke særlig mange på mit hold. Jeg kan ikke finde mit hold. Hvor er de hen? Der er en, der var heroppe. Der er en fra hvert hold, der var oppe på det her bjerg. Mm. Ja! Juhu! Farvel! Ej.
Ej, hvor fanden altså. Hvorfor er jeg så dårlig? Det er da irriterende at være så dårlig. Jeg vil bare gerne vinde. Men ja, det vigtigste er bare, at jeg har dræbt dig. Altså, jeg dræbte dig først. Ja, okay, du dræbte mig igen. Du dræbte mig igen. Wow. Ah, hvor er det irriterende. Og det er det vigtigste. Men hvis mit hold vinder samlet, så er jeg glad. Du bliver bare smadret af de andre, der står bare for at skyde efter dig. Og du spørger mig. Ja. Sådan, jeg dræbte en eller anden satan. I'm so, what? Et slag, så er jeg død. Bum. Og så er en eller anden, der vælger at løbe ind i mig, efter jeg er død. Jamen, det er jo fantastisk. Jeg synes, det er svært at ramme. Ærligt talt. Ja, det er det svært. Jeg synes, man sigter skævt i forhold til... Eller også er det bare mig, der sådan sigter skævt i forhold til, hvad jeg tror, jeg skal. Jamen, så dør jeg igen. Åh, jeg tror kun, jeg har dræbt to eller sådan noget. Det er bare ikke godt nok, det er det, ikke? Nej! Jeg kunne have fået et kill mere, men det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Sådan! Endelig, Thomas! Dit flumpe, altså! Vent, kan man... Så, nej! Så vælger han selvfølgelig at flytte sig. No shit, Mathias. Altså, hvorfor skulle han vælge ikke at flytte sig? Og så skyder jeg efter en død person. Altså, det er jo dumt! Jeg fik lige to af jeres på opbeværet her. Ved du hvad, du behøver ikke at blære dig. Okay, undskyld. Ej, men så dør jeg bare igen. Ej, men det er da irriterende. Ej, jeg rammer ham ikke. Jeg står bare med den lorten, måske. Ej. Nej, hvorfor? Jeg sigter på et træ, altså det er jo fucking dumt. Jeg kunne så meget have fået det kill. Men det gør jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg sigter på et træ i stedet. Ham der har den der maskine der. Han er sgu da voldsomt OP. Nej, Thomas, hvor er jeg dårlig. Øj, jeg er dårlig. Altså, jeg får det virkelig bare... Jeg er utilfreds. Det skal du ikke være. Jamen, det er jeg. Altså, der er jo ikke nogen grund til andet. Giv mig nu det body kill. Jeg hopper ned. Nu går jeg efter det hele. Ah, men jeg tror seriøst, jeg er død 10 gange og har fået 2 kills eller sådan noget. Det er virkelig ringe. Nå, det var det. Det spil. Ja, ja. Jamen, det var fint nok. Nå, hvordan gik det så? Det gik jo helt af helvede, det tænker jeg. Det kunne godt gik for mig. Okay, jeg fik 3 kills og død 10 gange. Det var sådan rimelig meget det, jeg predicted. Men jeg var bedre end Henrique og Caroline, tror jeg. Der er en, der fik 0 kills på mit hold. Ja, okay. Det var et draw, og jeg fik et headshot bonus. Gjorde det? Ja, men ved du hvad? Oh, ved du, hvad det betyder? Hvad betyder det? Det betyder faktisk, at vi skal runde af for i dag. Nå. No. Så hvis det er, jeg kunne lide den her video, og I kunne tænke jer at se mere af det her, smid videoen et like, smid også hjertens gerne en kommentar, og husk selvfølgelig at gå ind og tjekke jer kur ud. Der er et link i beskrivelsen, og så ses vi næste gang. Hej hej. Hej hej.